For mig der har det betydet rigtig meget at have en mentor. Jeg føler, at jeg har haft en sådan onkel, ekstra onkel. Det giver en, altså, ja, en rollemodel, en man ligesom kan se op til. Det er vigtigt at blive en mentor, eller at være en mentor, fordi at det giver børn et specielt håb. For mig så betød det rigtig meget, at der var en voksen, som der bare var klar til at tage sig af mig. Man er ikke sådan rigtig bare en mentor, men bliver sådan lidt af en ven til sidst. Man har et sted, man kan tage hen, når tingene de ikke er okay. Det føler også, at det kan give noget til en selv, at hjælpe et andet menneske. Så hvis man har mod på at blive en del af et barns liv og opleve både succeserne, men også de mere træls ting, altså, så synes jeg, at det er en god idé at blive mentor.